patentdomstol, så synes jeg egentlig, det er interessant at høre den argumentation, som jeg siden de kommer med om patentdomstol, som man kalder de forenede EU-tilhængerpartier. Argumentationerne de handler om, hvor godt det er, at virksomhederne kan tegne det europæiske enhedspatent, og hvor dårligt det vil gå, når vi siger nej til patentdomstolen. Akkurat ligesom med deres argumentation for ud fra afstemningen om euroen i år 2000. Der er færre end 1% af de danske virksomheder, der overhovedet har europæiske patenter, og det er fortrinsvis større virksomheder. Der er også nogle lidt mindre virksomheder, der har nogle patenter, men det er fortrinsvis større. Når de forenede EU-tilhængerpartier bruger så meget energi på vegne af færre end 1% af de danske virksomheder, så kommer jeg til at tænke på, hvem bekymrer sig så om de godt og vel 99% af andre virksomheder, som ikke har tegnet europæisk patent, fordi det her de aldrig forestillet sig, at det skal være nødvendigt. Hvordan vil det gå dem? Ja, når vi kommer, hvis vi siger ja til patentet, så vil det ske mange ting. Nu for det eksempel, vi begynder med, at vi er uden for det europæiske patentdomstol. Imens vi er det, så er der kun 10% af de europæiske patenter, som bliver tegnet ved den europæiske patentkontor, der kan godkendes i Danmark, fordi vi har nogle skrappere regler. Hvis vi siger ja til patentdomstolen, så kommer enhedspatentet til at afløse de europæiske patenter, og enhedspatentet kommer til umiddelbart til at gælde i Danmark. Hvis vi siger ja til patentdomstolen, så vil de 99% af virksomhederne, der ikke har europæiske patenter, komme til at stå over for nogle store udfordringer, ved at alle de her patenter, de pludselig kommer til at gælde i Danmark. Og det er mange. De europæiske patentkontorer udsteder omkring 60.000 patenter om året. Hvordan skal en mindre virksomhed? Prøv bare lige at tænke jer om og kigge rundt omkring i jeres omegn og landskab i de der byer, I bor. Der er rigtig mange små og mindre virksomheder. Hvordan skal de mindre virksomheder kunne overskue så store mængder af patenter? Ja, det bliver de nødt til, fordi hvis ikke de kan det, så vil de meget nemt kunne risikere at få sagsanlæg på for patentkrænkelser. Berettiget eller uberettiget. Og når jeg siger uberettiget, så er det fordi, der er noget begreb, der hedder patenttrold, som køber patenter op, og som simpelthen bare sender regningen ud til virksomheder, de tror, der bruger de der patenter, de har. Men så det vil sige, at virksomheder de kan risikere sagsanlæg ved patentdomstolen. Så synes jeg også, det er interessant, at tilhængerpartierne, de argumenterer for, at vi skal lave det, de kalder lettelse af virksomhedernes administrative byrder, samtidig med, at de agiterer for, at vi skal indføre patentdomstol, som jo netop vil komme til at betyde en ekstrem administrativ byrde for mindre virksomheder, at de skal følge med i de her patenter. Et sagsanlæg ved patentdomstolen, det betyder driftsstof på det område, som patentanlæg det vedrører, så længe sagen behandles ved patentdomstolen. Hvor lang tid tager en patentsag? Ja, det må vi så se til den tid. Hvor skal den føre til? Ja, det kan blive i Paris eller i Strasbourg. Det kan blive på fransk, engelsk og tysk. Og hvilke omkostninger vil der ikke være med det? Patentadvokater, domstolsafgifter, tolkning og rejseomkostninger. Når jeg siger tolkning, så er det fordi, at patentdomstolen behandler kun sager på de 3 sprog. Og med tolkning, ja, hvilke muligheder er der så ikke også for fejltolkning? Hvis man kigger ud i verden om det her med at have patenter, så er der nogen, der har talt op, at i 2011, der kostede patentretssager amerikanske virksomheder $11 milliarder alene i sagsomkostninger. Ikke noget med erstatninger, de er ikke regnet ind i bøder og den slags ting, ikke regnet kun ved selve sagsomkostninger ved retten. $11 milliarder. Er det noget, der er værd at stræbe efter? Det kommer det ikke til for Danmarks vedkommende, men i det hele taget i Europa. Så er spørgsmålet om, hvad kan man så tegne patent på? Ja, det kan man ikke sådan bare svare kort og entydigt og præcis på, men noget af det, der er mest kendt, der er tegnet patent på, det er jo medicin. Multinationale virksomheder, de tager patent på medicin, og dermed så har de nogle muligheder for at styre medicinsk behandling. De har mulighed for
styre udviklingen af medicin, og de har mulighed for at styre selve adgangen til medicin. For nylig der har der været omtalt i pressen, at de har lagt pres på og prøvet at lægge sag an mod Indien, fordi i Indien er der virksomheder, der fremstiller kopimedicin, som virker imod AIDS. Det kan måske også være mere oplysende at nævne, hvad man ikke kan tegne patent på. Og det er jo spændende. Der er noget, der hedder en europæisk patentkonvention. Ifølge den, så kan man ikke udstede patenter på planter, på dyr eller mennesker, eller dele af disse, fordi naturen er ikke en opfindelse. Men så har EU lavet en bioteknologisk patentdirektiv, og med den der er sket en opblødning af forbuddet, og det europæiske patentkontor har efterfølgende udstedt flere tusinde europæiske patenter på planter og liv. Ikke på opdagelser, ikke på opfindelser, men på opdagelser. For eksempel så sidste år, der var der et stort firma, der hed Monsanto, de fik patent på en bestemt type broccoli, som var fremavlet naturligt, altså ved planteforædling, men uden genetik. Så det europæiske patentkontor, de har simpelthen foræret Monsanto den her broccoli som deres ejendom. Og det vil sige, at hvis vi skal købe den, så skal vi betale en afgift til Monsanto, når han i brusen, når vi køber den her broccoli. På samme måde så har patentkontoret udstedt patenter på blandt andet peberfrugt og melon. Nu er det så det ved, at endnu gælder de patenter ikke i Danmark, fordi vi er ikke med i patentdomstolen. Men hvis vi siger ja til den, så kommer vi til at betale patentafgifter, når vi køber meloner og peberfrugter og broccoli hen i brusen. I udlandet, i Etiopien, der er der nogle bønder nede der i årevis, faktisk i århundreder, har avlet kornart, der hedder tef. Den kan ikke gro heroppe, men det er de gjort dernede. Det er en hollandsk virksomhed, der har opdaget. Og det er de beskrevet, og så har de fået patent på modning, lagring, formærling og fremstilling af dej af den her kornsort. Og produkterne brød, pandekager, kiks og kager, som er fremstillet af dej af den her kornsort og af lignende dej. Læg lige mærke til det sidste, af lignende dej. Der kommer det til at betyde for bageren herhen på hjørnet, eller ude i Tjæreborg, eller ude i Bramming, eller ja, hvor der nu er en bagerforretning. Det kommer til at betyde, at hvis han bruger det her lignende dej, det vil sige, det er en korn, der er formalet på samme måde som den her tef, de har beskrevet i Holland, så vil det hollandske firma kunne anlægge sag for patentkrænkelse. Det betyder for bageren, at han kommer til at stoppe produktionen af det brød eller de kager, så længe sagen den kører ved domstolen. Hvor længe holder hans forretning til det? Det betyder lukning af bagerforretningen og sandsynligvis bagerens forlis. Men det kan jo selvfølgelig være en stor fordel for brødfabrikken, men det er jo en anden spørgsmål. Lidt længere tilbage, i 2010, der var der en virksomhed, der hed Novartis. De har fået patent på en bestemt gensekvens, som indgår i diagnostisering af kræft i bugspytkirtlen. Så det vil sige, at den europæiske patentkontor har reelt set foræret Novartis diagnosen på kræft i bugspytkirtlen. Det kan man heller ikke i Danmark endnu få patenteret og få til at være gyldigt. Men hvis vi siger ja til patentdomstolen, så vil det også gælde i Danmark, og så betyder det, at sygehuset herhen i Esbjerg, de skal betale en patentafgift, hver gang de laver en undersøgelse for at kunne stille diagnosen kræft i bugspytkirtlen. En anden virksomhed, der hedder Myriad Genetics, de har fået patent på en gensekvens, der indgår i diagnostisering af brystkræft. Og det betyder, at når patentdomstolen træder i kraft, så skal Esbjerg sygehus betale en patentafgift til det der firma, hver gang de laver en undersøgelse for at stille diagnosen brystkræft. Så der er ikke noget endeligt svar på, hvad man kan patentere, når noget, der ikke kan patenteres, det bliver det alligevel. Men man kan sige, det handler jo bare om penge, ligesom alt muligt andet ved EU. Derudover kan man sige, at EU bliver en særdomstol, hvor dommerne bliver eksperter i patentret, og hvor afsagte dommen ikke appelleres. I Danmark der har vi Sø- og Handelsretten, og de har specialiserede dommer på patentområdet. Men hvis de afsiger en dom, man er utilfreds med, så kan den appelleres til landsretten og til højesteret. Patentdomstolen bliver også en særdomstol på den måde, at den skal være selvfinansierende, ligesom det europæiske patentkontor.
Det er måske en del af forklaringen på, at det europæiske patentkultur udsteder patenter på IT, på gensekvenser og på planter. Jo flere patenter, jo flere penge. Dommerne til patentdomstolen, de bliver valgt, og de har en valgperiode. Og de kan genvælges en gang. Det vil sige, at de kan have 2 valgperioder. Når de så er færdige med det og skal se sig om efter anden beskæftigelse, det vil sige, at det er cirka 10 år, de kan sidde i en domstol. Og så er de jo ikke alle sammen i pensionsalder. Så må det være oplagt for dem at søge nogle jobs, hvor nogen har brug for dem. Fordi det vil nok være svært for dem at få et job ved en almindelig civil domstol, en almindelig byret eller i landsret. Fordi de er specialister i nogle sager, som ikke bliver handlet der. Så de vil nok søge optagelse eller job ved store koncerner, som har mange patenter og som har brug for patentspecialister. Og det kan godt være, at det forhold det måske ikke kan helt undgås med de kendelser, de kommer med, når de nu skal fremtidssikre deres job.